Vent, det var mig? Du holdt det. Lad være med at holde det. Jeg fucking micro-klikkede, bro. Okay, jeg skal bare lade som om jeg spiller fucking AOD, bro. Jo, vi prøver faktisk. Vi klarer det nu. Skal vi klappe basegang efter den her? Jeg gør det. Hvorfor jeg gør den base, siger den endnu? Jeg dodger den der. Er du klar, nu får jeg like lige præcis ikke det, man skal have. 99. 100. 149. Eller 150. Nej, hvor er det bare ikke? Det var 150! Du er lige præcis. Hvis jeg havde misset så meget som en coin mere, men jeg kan nå det, mand. Det får jeg lag. Hvor er det lækker? Jeg ved det godt. Det er fint nok. Det er faktisk utroligt meget, den er rigtig lækker. Det gjorde det ikke fra noget af. Nej, eller i practice. jeg har start position. Det var ikke start position, det var practice. Det var practice. Oh my god! J! Vi klarede min quest. Den crazy. Men den er insane demon. Det var fint nok. Den var god nok. Ja, okay. Men det er jo sådan, like, når man spiller den alene. Jeg ved ikke, hvordan man skal rate 2-player baner. Det ved jeg heller ikke. Altså, den var super let, sådan like, som tog det der. Nu skal du skrive GG with bestie. GG. Det var ikke GG. GG with bestie. Med 3 udråbstegn. Så må det jo få likes.